Jeg er jo en vinnørd på Fyn. Jeg er så ølnørd på Sjælland, og vi har jo så lavet den her fantastiske øl sammen. Jeg har jo ikke smagt den, Nej. så jeg glæder mig jo fuldstændig vildt. Ikke? Jeg hedder Jakob, og jeg hedder Stokkeby til efternavn. Derfor hedder firmaet By Stokkeby. Vi holder til på Fyn, hvor vi har vores vingård og vinmarker. Mit navn det er Bjarke. Jeg arbejder som headbrewer på Husbryggeriet Jacobsen her i Valby, København. Øllen har vi jo valgt at kalde det Tasteland Fyns Pinot. Ja. Grunden til det er jo, fordi vi har fået druerne fra jer og brygget med dem, hvor vi tilsætter dem på den varme side i brygprocessen. Skal vi ikke prøve at smage på øllet? Meget gerne. Skål. Skål. Det er en dejlig sommerøl, det her. Meget forfriskende. Ej, den er virkelig spændende. Tillykke med det. Ja, tak. Ej, hvor er jeg glad. Tusind tak. Den er virkelig vellykket. Det her, det kunne sagtens gå ind på en Michelin-restaurant. Altså, jeg er jo særlig glad for det her samarbejde, Bjarke, fordi det er jo så her, at du pludselig har trådt ind og sagt, hallo, jeg vil gerne prøve at arbejde med de her druerester. Og jeg synes jo også, tanken omkring at bruge alt, der er intet, der går til spilde. Det er en dejlig tanke. Og at du så kan lave noget, der er så elegant på vores druerester. Og det er jo vores hoveddrue, Pinot Noir, Pinot Blanc. Det er meget ambitiøst, og det kunstneriske over den også, synes jeg. Ej, den er sgu virkelig vellykket. Det er den altså. Jeg tror, at hvis vi spoler sådan 170-80 år tilbage, så havde Carl Jacobsen sagt, godt gået, Bjarke. Og så holder den 5%, så det er jo faktisk alkoholfri i vores verden. Det er det. Det er en altså i hvert fald tæt på. Light champagne. Ja, det er det. Det er ren sommerdag. Vi er klar til Heartland. Ja, det er vi. Skål. Skål.